Hej, det er Frederikke og Rosalinde Y. I dag vil vi fortælle jer lidt om nitrogens kredsløb. Nitrogen er et grundstof, som findes i alle levende organismer, som de ikke kan leve uden. Nitrogen findes i atmosfæren som N2, og den form kan ingen levende organismer bruge. Så den lille del, som kan bruges, er ekstremt vigtig for kredsløbet. I den her lille video vil vi vise og snakke lidt om nitrogens kredsløb og om hvordan og hvorfra de forskellige organismer optager nitrogen. Til at starte med vil vi snakke om mennesker og dyr. De optager nitrogen fra deres føde, som de udskiller igen som urinstof og afføring. Når så urinstoffet og døde dyr og planter, som indeholder nitrogen, det så falder på jorden, vil jordbundens svampe og bakterier nedbryde det, og der vil blive frigivet et stof kaldet ammoniak. Herfra omdannes ammoniak i jorden, fordi det optager vand, der er i jorden. Jordbakterier, der er i jorden, omdanner ammoniummet til nitrat. Der er nu nitrat i jorden, og det er herfra, at planterne primært optager deres nitrogen. Og som der står her i den her lille firkant, kan de også bruge ammonium til den slags, men det er primært ellers sådan som de optager deres nitrogen. Og som I kan se, kører rundt i et fint hjul her med koen, der så igen spiser fra græsset, kommer det ud igen og så videre. Okay, heroppe hvor der er en sky, der er der også et lyn, og det lyn, det kan simpelthen spille noget af det der nitrogen N2, som der er i fri form ude i atmosfæren. Og det er det, som de levende organismer ikke kan optage. Så derfor så når lynet det kan splitte det der N2 til enkelte N-atomer. Og de atomer de kan så blive ført via regn ned i jorden, hvor der så bliver dannet nitrat, som vi sagde før. Og det er jo det, som planterne godt kan optage. Og så hernede, der kan I se, der er nogle kløverplanter og nogle ærter eller sådan noget. Altså kløver og ærteblomster for eksempel, og det er sådan nogle bælgplanter. Og de her bælgplanter og kløverplanter, de er meget specielle, da de kan danne en symbiose med en bestemt bakterie. Og den bakterie, den er stærk nok til at spalte nitrat til nitrogen, som bælg- og kløverplanterne de kan bruge, og også planterne rundt omkring. Derfor så planter man ofte kløver, når man skal plante græs, så det hele vokser hurtigere på grund af nitrogenet. Så de bælgplanter, de kan simpelthen også lave nitrogen selv. Ja, Det var tusind så tak, det for fordi i aften. Tak fordi I gad at se.